Ja, her, Thorvald. Ja. Goddag! Vi hedder Katty og Thorvald. Ja, vi vil gerne byde velkommen til alle de mange mennesker, der er flyttet her til Allerød. Ja, velkommen. Ja. Vi er ikke lige flyttet til Allerød. Nej, vi har boet her i 49 år Ja. i samme by. Hvilken by, Thorvald? Hvad siger du, Katty? Hvilken by har vi boet i? Du siger, vi har boet i samme by. Jeg er Allerød, Katty. Hvad fatter du om? Nej, men vi har boet i 47 år i Blåstrød, og i 2 år i Lillerød. Ja, vi skal måske lige forklare. Ja, vi er jo ikke så moderne i Allerød. Kommunesammenlægningen fra 1972 er ikke rigtig gennemført endnu. Før 1972, der havde vi Blåstrød og Lillerød og Lynge. Ja, der er stadigvæk 3 byer. To byer og Lynge. Ja, det er også derfor, vi ikke var med i kommunesammenlægningen i 2007. Vi skulle lige blive færdige med den i 70'erne. Ja, og det er vi så ikke endnu. Men velkommen alligevel til Allerød. Ja, det er der jo så ikke nogen by, der hedder. Jo, Katty, det hele hedder jo Allerød. Nej, Thorvald, hvis man kigger på skiltene, byskiltene, så står der Lillerød eller Blåstrød. Nej da. Nej, nu bliver jeg helt forvirret, Katty. Og pyt med det, Thorvald. Bare du husker, at vi skal til Lillerød-revyen i uge 44. Lillerød-revyen i uge 44, ja. Hvorfor hedder det i grunden så ikke Allerød-revyen? Kom, nu skal vi. Jeg skal sådan set tisse. Jeg skal smut. Kom så. Farvel. Farvel.